Vi vil gerne vise, at ligningen for en ikke-lodret linje er y lig med a gange x plus b. Og det er måske at tage munden lidt for fuld og sige ligningen n, for der er faktisk mange forskellige ligninger for en ret linje. Også for den samme rette linje. Vi skal senere se, at man kan skrive det på en anden form også. Men vi skal i hvert fald bevise, at det der er en ligning for en ret linje, som ikke er lodret. For at lave beviset er vi nødt til at dele op i tilfælde. Og det første af 3 tilfælde, vi skal se på, det er det tilfælde, hvor linjen er voksende. Jeg prøver at tegne den situation. Vi definerer først, at det sted, hvor linjen den skærer y-aksen her, det er i b. Og det betyder, at afstanden her er b lang. Bagefter definerer vi, at hvis vi går linjestykket 1 hen, så skal vi samtidig gå linjestykket a op. Og vi har sådan set ikke gjort noget i beviset endnu. Vi har bare bestemt os til, hvad skal det der stykke være? Hvor langt skal det være? Det skal hedde b. Og hvis man går 1 hen, hvor langt skal det der stykke være? Det skal så hedde a. A her er et positivt tal, fordi linjen går opad. Det kommer vi tilbage til. Nu vælger vi et tilfældigt punkt herude, der hedder p, x, y, som skal ligge på linjen. Og så tegner vi linjestykket hele vejen hen her og op der. Og vi skal lige have styr på, hvad der er på akserne nu. Altså hernede har vi x lig med 1, og hernede har vi x, og her, det der stykke, det er jo b langt, og det her stykke, det er jo y langt. Og det betyder igen, at det her stykke, det er y minus b langt. Og nu er vi klar til at føre beviset. Hvis punktet p, x, y, det ligger på linjen, linjen det er den røde, så betyder det, at de 2 trekanter er ensvinklede. Jeg skriver bare trekanterne ensvinklede. Men hvis de er ensvinklede, så er de også ligedannet. Jeg skriver trekanterne ligedannet. Men hvis de er ligedannet, så er forholdet mellem deres sider konstant, og det betyder, at y minus b divideret med a, det er det samme som x divideret med 1. Det skriver jeg lige. Y minus b divideret med a, det er lige med x divideret med 1. Og x divideret med 1, det er jo bare x. Og så skal jeg gange med a på begge sider. Jeg får y minus b er lige med a gange x. Og så skal jeg bare lægge b til, så står der y er lige med a gange x plus b. Og det vil sige, at situationen er fuldstændig, som jeg har påstået op i sætningen deroppe, at y er lige med a gange x plus b, hvis vi er i tilfælde 1, hvor linjen er voksende. Vi skal se på tilfælde 2. Her har vi, at linjen er vandret. Det er ikke så svært et tilfælde at komme om ved, fordi hvis linjen er vandret, så har den jo ligningen y er lige med en eller anden konstant. Y-værdien er hele tiden det samme, hvis linjen er vandret. Jeg vil ikke engang tegne det. Men hvis det er tilfældet, så svarer det bare til, at a er lige med 0. Altså vi får, at y er lige med 0 gange x plus b. Og så er den jo netop på den der form, y lige med a gange x plus b. Og så har jeg vist sætningen i det tilfælde, hvor linjen er vandret. Så jeg er færdig med de 2 første tilfælde. Vi ser på det sidste tilfælde, hvor linjen er aftagende. Det vil sige, at den går nedad. Og vi tegner også den situation. Ja, her kan vi se grafen for en linje, som er aftagende. Her siger vi jo igen, at det stykke der her, det er b, altså skæringspunktet med y-aksen er b, som vi plejer. Og så siger vi, at hvis vi går 1 hen på x-aksen, så skal vi sådan set gå a op. Men når a bliver her et negativt tal, så det stykke, altså længden af det linjestykke, jeg har tegnet der, det bliver ikke a, men minus a, fordi minus 7 for eksempel, det giver 7, så længden af linjestykket, det er altså minus stigningstallet. Så tager vi et tilfældigt punkt på linjen. Det kan være det her punkt, p, x, y.
Og så siger vi, at vi tegner igen en trekant ved at forlænge der og gå derned, så de begge to er retvinklede, og derfor jo ensvinklede. Hvis vi ser på, hvad der er for nogle koordinater, vi har rundt omkring, så kan vi se, at herinde på y-aksen her, der skal der stå y, fordi det er y-koordinaten til punktet. Hernede skal der stå x, fordi det er x-koordinaten til punktet. Og hernede, der står jo 1, fordi man er gået 1 hen. Og det betyder, at linjestykket her, som vi kommer til at bruge i argumentet lige om lidt, det er ikke længere y minus b, som det var før, men det er i stedet for b minus y. Og nu er vi klar til at føre beviset. Jeg tror, jeg vil skrive fuldstændig som før, altså p, x, y ligger på linjen. Det betyder, at de to trekanter de er ensvinklede. Det betyder, at de to trekanter de er ligedannede. Det betyder, at når man tager de to tilsvarende sider og dividerer med hinanden, så får man det samme. Altså b minus y divideret med minus a er det samme som x divideret med 1. Jeg skriver b minus y divideret med minus a er lig med x divideret med 1. Og som før, x divideret med 1, det giver sig selv. Det giver x. Og vi ganger med minus a, så får vi b minus y er lig med minus a gange x. Vi trækker b fra, så får vi minus y er lig med minus ax minus b. Og vi ganger med minus 1, så får vi y er lig med ax plus b. Netop som vi skulle have. Vi er færdige.